mig, Kodrilla og Rudi. Rudi! Så gå. Vi går hele vejen til anlæg. Se, nu skal vi se, hvordan den snor. Den er allerede stoppet. Det er som om den kører baglæns. Ja, det er rigtigt. Den er allerede stoppet. Det var som om den kørte baglæns. Shit, jeg kan ikke se noget. Det kan det er alt for meget lys. Ja. Og det er ikke lys. Sol. Sol? Ja, okay. Jeg sætter bare til mørke. Så kan jeg se bedre. Nej. Sådan. Det er fuld lys. Fuld lys. Ja. Så kan de ikke se noget. Men det er godt. Nu de kan godt se. Nej, det kan ikke se. Jo. Nej. Hvorfor? Fuld lys. Fra. Vi er snart i anlægget. Der var Timskole. Timskole. Okay, Ja. der er 2 bolde, som German han skulle op på træet. Det er den gule og den røde. Ja. Kan I se den? Jeg kan godt. Vi kan godt. Måske de kan ikke. Ja. Jeg tror godt, de kan. Jeg kunne godt se det. Jeg kan også se det. Jeg kunne se det på kamera. Ej, What? det er nogle mennesker, det. Ja, de må ikke ses på YouTube. Ja. Hvad? Pas du på, du skal ikke ind i muren. Nej. Børnhav. Se, den er hus. Se, det er for et teammate Pokémon Go. Så står der Go. Der står Go. Nej, det, Pokémon Go. der står 60. Helt klart og tydeligt. 60. Men der står helt klart og tydeligt 60. Vi er i anlægget. Ja, vi er i anlægget. Det står derovre anlægget. Yep. Vi har set Gmail. Hvad er specielt ved Gmail? Timo, det er så sejt at kæmpe imod min Flary, han er derinde i dag. Han har været her nogle par uger. Uger? Ja. Uger? Den spiser mur. Mur? Du spiser mur. Nu skal vi helt filme fra hele anlægget. Så er jeg klar til at se anlægget. I har måske set det før. Anlægget. Godrik, jeg har ikke engang glemt op det der. Nej. Den er ikke slået. Fantastisk. Den er ikke slået. Bugatti Kid.